Og velkommen til Adam Gaming, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Og igen, så er det tid til FIFA 23 Ultimate Team. Og det er pack-åbning. Jeg har 12 packs, de er faktisk ret gode alle sammen. Men jeg er måske en lille smule sådan irriteret på EA, fordi her for ikke så lang tid siden, så der var det ikke hvad hedder det? Touch Premier League, der var bare Touch Fællesskab. Og jeg havde fået guld 1, som betyder, at det var en Touch Fællesskab, skorstræk R-divise. Kan ikke handles, det var bare alle af de kort. Og jeg havde guld 1, og jeg var bare sådan, fordi jeg vidste, det var i dag, jeg fik min rang. Så jeg var bare sådan, da jeg stod op her til morgen, så var jeg bare sådan, jeg hopper glad ind på EA, får min rang. Skal bare glæde mig til at vise andre, at jeg har fået en god pack, og så få noget godt som Simmons eller noget. Så finder jeg så ud af, at i går, så EA, uden at give besked, I havde rykket den. Så i guld 1, så havde de faktisk, i stedet for at det var alle, så er det nu max 90 i rating. Og jeg har allerede det bedste, man kan få af det, så hvis det ikke skal være dublet, så er det eneste, vi kan få, som er godt. Og det ikke skal være dublet, så er det, ja, så er det sådan noget Danilo eller Tavernier. Så lad os egentlig bare komme i gang. To sjældne guldspillere. Pakke. Hvad? Patrick. Nej, det er ikke chic. Er hvad? Jeg var sikker på, at det bare var guldspillere. Så får vi en Man of the Match Europa League. Okay, men Hulsh. Du er da velkommen som forspørger. Jeg var sikker på, at hvis det skulle være en tjekkisk angriber for Leverkusen, så ville det være Patrick Schick. Hvad går han for? Hvis den kunne handle, så er de her gode, fordi de er overhovedet brugbare, men de er en Gary Kviksal. Men der er simpelthen endnu en. Team of the Season. Okay, det gider ikke. Fred, seriøst. Det kan godt være, der står fred. Men du giver ikke fred på mit hold. Jamen, vi kan da bare til ham. Og der bytter vi. Stadig ingen coins. Irriterende. Virkelig irriterende. Så er der en. Skal jeg så ikke bare tage den her? 12 spiller, 4 guld, 4 sølv, 4 bronze. Og 6 sjældne. Okay, det var guld, der var sjældent. Brasilien igen. Diego Carlos. Seriøst? Jeg er sikker på, at jeg ville få silver, men jeg kunne mærke, at den gik vel langsomt. Så det blev det ikke. 0 dubletter. Vi har så pakket nogen, som vi har før. Diego Carlos, Fellaini, Lokeba. Simmons, vi får ham. Yay. Og Grøgaard. Meget her før. Men så forsvandt de. Så er der 81 plus. Dem er der mange af lige af dem. Der er 3 af dem. Tager vi det? Og en Team of the Season tager vi også. Hvis vi altså måtte få en. Ikke for at spørge. Nej. Og den her kunne jo ikke handles, så vi behøver ikke engang bytte den. Samtalerfigur. Jeg sagde lige til mig selv, jeg behøver ikke bytte den. Det gør jeg så alligevel. Bye bye, forspær. Det kan godt være, det scorede mod Azerbaijan. Bare kom i gang til EM-kvalifikation, men ellers så er det bare. Det er Team of the Season. Dog ikke.
Hvor siger Timo Sisen, det er derfor, vi ikke får nogen, fordi det er Premier League, der er. Og en lille Holland kunne vi godt få. Så får vi en Premier League-spiller, men det er desværre ikke sødt. Jeg var overbevist om, han kom fra Mali. Han kom fra Guinea. Din sidste to sjældne guldspillere, 81 plus touch. Nej. Hakimi, siger jeg seriøst. Du skal ikke smile til mig. Han kommer heldigvis igen. Det er altid noget. Det er nok, fordi han ikke er walkout. Er det ikke kun walkout, der kommer ind? Det synes jeg nok. Som er Vishka. To højre kantspillere. Den ene, som bare er vingen. Det er det samme. Hvad skal man så tage? Ej, vi vinder med den der med Premier League, fordi der er jo tæt ude. Så tager vi den her. 4 guld, 4 sølv, 4 bronze med 3 sjældne og en team of the season. Nej. Det er en sølv sjældne. Ingen guld sjældne. Øst. Og hvorfor tænkte jeg, at vi kunne få Adeyemi? Fordi han er sølv. Han er 73. Ligger han tilbage ved? Nej. I har ikke fortjent noget. Ikke nogen af jer. Nej. Også for at vi ikke får dubletter, fordi vi pakker sikkert en af dem i næste gang. Ja, den vender vi med. Så kommer 24 blandet kort, spiller engangskort, 7 sjældne. Hvis det bare er 7 engangskort, der er sjældne, så brækker jeg mig. Okay. Får vi en team of the season? Please, please, please. Men der er en spiller, der er sjældent. Mbappe. Pogba. Nej. Tolisso. Ew. Det kunne andes. Det er altid noget. Okay. Ja, sætter vi til salg. Hvad er det? Kan gå for så meget? 45. Så kan vi sagtens lige sætte den her lidt op. Yeah. Okay, der den skal måske lidt ned. Ja, yeah, vi kører ned. Yeah. Det er egentlig sådan noget her. Og resten. Resten. Det tager vi. Så jeg tog. Nå, de kunne handle selvfølgelig. Væk med jer. Godt. Tydy. Du. Okay. Vend om den her, så tager vi. Skal vi ikke tage vores Timothy Week Packs 81 plus? Vi starter med den her. Vi skal ikke have Donnarumma, fordi vi har så mange målmænd. Så skal han ryge SBC. Kom en god en. Kosovo. Åh, det er ham der. Jeg skulle lige til at faktisk købe ham der. Sådan tænkte jeg, køber bare det fra 6 forskellige lande. Tilfældighed. Estland, Kazakhstan, Kosovo, Danmark, Tjekkiet, Polen. Det var bare så dem, der kom op i mit hoved. Kosovo, seriøst. Jeg tror, det er den eneste for Kosovo, der er sådan. Ej, er der kun én i? Det går hun for 13.000, selvfølgelig. Men vi tager dig. Og desuden, så er der rigtig mange SBC'er, så er der Team of the Weeks, man skal bruge. Så får vi en god en, vi kan bruge ind i SBC'er. Østrig. Ej, har jeg ham ikke i forvejen? Nej, jeg tror, jeg har brugt ham i en SBC engang. Hvis Alaba bare havde en, det aner jeg ikke, om han har. Men der er andre gode. Der er så mange gode Team of the Weeks, og så får vi så dårlige spillere. Nå, hvad tager vi så først? Jeg tror, der er Team of the Seasons i dem her. Og så tager vi den her først. Touchspiller fællesskab er ved devise, max 90 i SML, og det var den, jeg blev lidt sur over. Får vi så noget, som ikke er dublet, men vi... Hvad?
Okay, vi har ham ikke i forvejen, eller vi har Dereas, men jeg spiller ikke for Champions. Og så får vi en for Champions Team of the Season. Af hvad? Det gav ingen mening. Det gjorde det slet ikke. Front for Champions. Okay, det er kun ham. Men heldigvis har ham vi ikke i forvejen, fordi vi har hans normale touch. Så skal vi bruge hans normale touch i en SBC, fordi de der røde nogen, de er låst. Det gav ingen mening. Så skal vi have en Team of the Season Premier League. Pack med Premier League spillere. Og jeg kan mærke, jeg kan bare høre et eller andet musik i baggrunden her. Jeg kan godt være, at I ikke kan høre det, men det kan jeg. Og det er måske sådan en lille fest dans til en Team of the Season Premier League. Come on. Selvfølgelig. Nå nej, min anden han var til salg. Okay, godt nok. Min anden var til salg, så heldigvis har jeg ham ikke i forvejen. Ja, fordi, se, den anden han er heroppe. Yes. Godt nok mange, Jeg ved ikke mange Everton-spillere. Nå! Jeg blev lidt overrasket over min Team of the Season for Champions. Så det betyder så, at vi kan bruge Dereas rigtige Team of the Season. Fordi det for Champions, de har et federe kort design. Så jeg kan bruge Dereas rigtige for Champions. Og så... yes. Det er godt. Og det er fedt. Det er det. Det er det. Og lidt tror det samme kort. Er det egentlig ikke bare de samme stats? Ja, men lad os være enige. Foot Champions, ja, det her er et federe kortdesign end de blå her. Så vi kan smide det her kort ind i en SBC. Og så det her kort, det kan vi beholde. Altså... what's up, Morata kan vi sikkert også godt smide ind. Yes. Men vi skal sikkert nok snart komme med en ny Team of Season. Backåbning. Ja, vi vil da gerne få en Premier League, Haaland eller noget. Fordi vi er gode spillere, vi kan sagtens lave nogle SBC'er. Men det var egentlig alt for den video, så tak fordi du så min video. Husk like og subscribe, det gør mig glad. Og det er nemt, det er lækkert. Vi ses i næste lækker gamer video.